Så er der kommet friske forsyninger fra Feinlab. Vi har allerede brugt den første omgang, vi fik. Så det er, det er ikke helt ligesom juleaften, men det er alligevel lidt. Det er altså lidt spændende. Lad os prøve at se, hvad der er med her. Se, om vi kan gøre det uden at komme til skade. Sådan der. Hvad har de fundet på? Det første, lige kommer. Det er en ren trøje. Feinlab. Flere retninger. Så har vi noget herpå. Så har vi en skive til polermaskinen. Så er der jo garantibeviser med. Når man laver sådan en Feinlab her, så er der jo garanti på i enten 1 eller 3 eller 5 år. Og der er nogle certifikater, der skal udfyldes. Så de vil få en god sending af her. Og der er også lige sådan en skilt til forvejen med, at man ikke må vaske den i vaskehallen. Det ligger lige der. Så har det The Original. Det er den etårs, hvor der er etårs garanti på. En coating. Det må vi få en 6 stykker her. Det er indgangsmodellen i coatingen. Den gør det faktisk super godt. Det er sådan noget helt andet. Vi må hellere sætte det pænt. Er det ikke sådan, der? Ja, ja. Hvad har vi så hernede? Jeg lige før mine fingre ikke kan være her. En version 2. Ja. Det er den 5-års coating. Se, der er 5-års garanti på den. Og herovre bagpå, der er lige sådan en edderkoppespind, så man kan se, hvordan den er at bruge, og hvad det er, den gør. Den holder super godt, giver en super fed glans. Det er faktisk en rigtig stærk coating. Vi sætter den der. Der var en mere af dem. Og en mere af dem. Kan vi få fingeren her hernede? Kunne vi? Det var også den 5'er. Nej, det var ikke. Det var den 3'ers version. Herover er også en edderkopspind, så man kan gå ind og se, hvordan er det, den dækker. Så en har vi lige lavet i går også. Vi har brugt første sending. Den kan vi lige sætte her. Det var en mere. Det var det også. Jeg er lige med at kende forskel af. Der er flere. Det var den 5-års. Den kan vi have her. Ja, det var også den 5-års. Det var det også. Hvad har vi her? Det er en 3-års. Det var det også. Og så har vi lige den sidste. Det er også en 3-års. Så er vi i hvert fald klar til at komme i gang igen. Tak fordi I kiggede med.